Hvad er det? Så sørger de her. Ja. Ja. Nu er gået ind her. Må de lige fra Nisæppelæns gård på dig? Jeg vil snakke på folk som Sæppelæn. Ja, det er nicht. Det er heel duur. Det er heel duur om mee te varmen. Daar zit gas in, hè? Ja. Oh ja.